Det mest afgørende ifølge Lazarus i forhold til håndtering af stresspåvirkninger, det er de tanker, man gør sig over for den ydre belastning. Så hvis man kigger på hans model, så er det altså tænkning, der er det afgørende i forhold til vores primære vurdering og vores sekundære vurdering. Øhm, og når man kigger på det her, så tilhører Lazarus den kognitive psykologi. Øhm, når man udsættes for de her ydre belastninger, så vil der være 3 forskellige måder, at man ligesom kan opfatte det på. Og det første, det er, hvis man ser det som en mulig trussel, så bliver det set som en trusseloplevelse. Det andet er, hvis man ser det som noget positivt, altså man ikke så er det bare en positiv oplevelse, og så bliver man ikke rigtig stresset af det. Og så kan man også se det som en neutral oplevelse, eller en ligegyldig oplevelse. Og et eksempel på de 3 ting her, det er, hvis vi har for eksempel en teenagepige, som er meget afhængig af sin telefon, og den går så i stykker, så hun skal undvære den, så vil hende her teenagepigen, hun vil blive meget panisk, fordi hun ikke længere kan tjekke sine sociale medier, eller komme i kontakt med sine venner. Hvor hendes far for eksempel, han vil blive ret glad måske, fordi at, så vil han se det som en positiv ting, at familien nu kunne være sammen, uden at datteren skulle sidde med sin telefon hele tiden. Og hendes lillebror på 2 for eksempel, han vil være ret ligeglad, fordi han forstår ikke, hvad der foregår. Lazarus han forstår stress som et resultat af ubalance mellem krav og ressourcer. Det vil så sige, at at stress opstår, når kravene overgår de ressourcer, som et menneske har. Altså det vil sige sådan noget som, vores viden, eller de mennesker, vi omgås og sådan noget. Han mener også, at de her begivenheder kan inddeles i 3 kategorier, som har nogle karakteristiske reaktionsmåder. Og det første, det er fremtidige farer eller trusler, og der vil man sådan reagere med en sådan meget angstbetonet. Og det andet er skader, som allerede er indtruffet. Der vil man der kan man reagere med en depressiv eller passiv reaktion, for eksempel sorg, vrede eller bitterhed. Og det sidste, det er trusler, der ses som mulige skader, som man dog tror, man kan klare. Det vil man så se som en udfordring. Men hvad er forskellen på de primære og sekundære vurderinger? Forskellen er, at de primære vurderinger er de tanker, man gør sig omkring, hvad det er for en situation, man er sat overfor, og de tanker, man gør sig omkring, hvad det egentlig indebærer, og hvad der egentlig vil ske. Sekundære vurderinger er derimod de tanker, man gør sig omkring, hvad man kan gøre for at klare situationen, så der ikke sker større ulykker, og så konsekvenserne de begrænses. Men hvad forstår Lazarus ved coping, og hvad er forskellen på coping og mestring? Coping er en betegnelse for enhver handling, både de uhensigtsmæssige og de hensigtsmæssige handlinger. Derimod så er mestring en betegnelse for kun de hensigtsmæssige handlinger, og coping er dermed mere et overordnet begreb. Optimister vil generelt reagere og opleve en situation anderledes end pessimister og dem, som er indimellem. En optimist vil reagere og opleve en situation som noget, man kan klare sikkert, og man ændrer altså den oplevelse fra at være en trussel til, at det er en udfordring. Som pessimist vil man derimod ikke kunne klare situationen, hvilket vil medføre, at man reagerer passivt og er hjælpeløs, og man vil ikke rigtig gøre noget for at stoppe en situation, som eventuelt kunne være skadelig, og man kan reagere mere sådan depressivt. Men hvis man er midt imellem optimist og pessimist, så vil man reagere nervøst, men det vil ikke stoppe eller forhindre en i at være aktiv i selve situationen. Og det kan man bruge til at forklare den nedstående figur. Så man kan se, så hvis man bliver sat over for en stresset situation, så vurderer man først om hvor truende den her situation er for ens trivsel. Hvis man vurderer den som ikke skadelig, så vurderer man den som en optimist, og man har dermed ikke nogen stress. Men vurderer man den som værende skadelig, så kan man få biologiske reaktioner, eller man kan reagere følelsesmæssigt, og så reagerer man som pessimist og gør ikke noget for den her stressreaktion. Men man kan også overveje de her muligheder, man har for at klare en situation, og der reagerer man sådan lidt imellem en optimist og pessimist, hvor man bliver mere nervøs, men det stopper ikke en i at handle. Og man overvejer dermed sine forskellige coping-strategier, og om man har tilstrækkelige ressourcer til rådighed. Og har man ikke de tilstrækkelige ressourcer til rådighed, så vil man
fortsætte med at være stresset, men har man tilstrækkelige ressourcer til rådighed, så benytter man de her ressourcer, og det kan enten medføre, at man forbliver stresset, eller man oplever ligesom nye følger og ressourcer til at klare den her situation.